Yes. God torsdag. Jeg er lige ved at spise to leverpostejmad. Det gjorde jeg så på engelsk, lige at småtte og sådan noget. Så der er jo, jeg skal lave 10.000 videoer på engelsk. De der vlog-videoer. Så jeg tænkte på at skulle prøve min dampmaskine. Jeg har ikke startet den op endnu. Og solen skinner, der er lys, så jeg er ikke rigtig humør til det, men jeg bliver nødt til, at jeg har brugt så mange penge på det. Så er det træt i dag. Det er ikke rigtig, jeg gider noget i dag. Så mange år. Et bedre barbering trænger jeg til igen. Så, men nu er der i hvert fald på noget at spise.